Og gum. Okay. Et snodet DNA-molekyle åbner sig ligesom en lynlås. Den lignes op. Det bliver nu til to åbne DNA-strenge. Man laver en kopi af de åbne strenge. Kopien kaldes meddeler-RNA. Meddeler-RNA forlader kernen gennem små huller i kernens overflade. mRNA går fra cellekernen ud til ribosomerne. Aminosyrerne ligger ude i cellestimen. God video. Når der er brug for dem til proteinfunktionen, bliver de hentet af forskellige TNA, tRNA, transport-RNA. Transport-RNA kan finde de rigtige aminosyrer. Ribosomerne fungerer som en slags maskine, hvor transport-RNA og meddeler-RNA mødes. Meddeler-RNA er koden, der aflæser ribosomer. Og meddeler-RNA bestemmer den rækkefølge af aminosyrerne selv. I bestemt protein ser aminosyrerne i en bestemt rækkefølge. Slut! I skal lige råbe.